Hvis man skal læse statskundskab, så tror jeg, at det allervigtigste det er, at man har en helt generel interesse i samfundsforhold og en nysgerrighed over at forstå, hvad det er for nogle dynamikker, der gør sig gældende ude i samfundet. Det hele starter med RUSU'en, som er en introduktion til både de formelle rammer omkring studiet, fagene, hvor skal jeg have timer osv. Og så er det også en introduktion til de uskrevne regler. Vores RUSU var virkelig godt planlagt, og det var rigtig sjovt, og der var hele tiden gang i den. Og de havde sørget for, også ugerne efter vores RUSU, at der var fester hver fredag. Det fedeste ved studiet indtil videre, altså nu er jeg kun på andet semester, det har helt klart været sådan selve sådan stemningen heroppe og hele det miljø, der sådan er omkring det, hvor man møder en hel masse nye mennesker, og der er rigtig, rigtig mange udfordringer, for vi har mange forskellige fag. På det her semester, der er det spændende lige fra sådan videnskabsteori, hvor vi arbejder med nogle sociologer, til sådan, at vi har mikroøkonomi. Så det er bare sådan bredden, det er helt vildt fedt. Altså man kører ikke død i det på nogen måde, fordi vi beskæftiger os med så mange forskellige ting. Det er, når man ved at følge med i medier til dagligdagen, lige pludselig kan gennemskue, hvorfor det er nogle ting i verden foregår, som de rent faktisk foregår, og hvorfor politikere gør, som de gør. Statskundskab, det er et generaliststudie. Og det betyder, at man i løbet af sin studietid får berøring med utrolig mange forskellige fagområder. Det vil altså både dansk politik, international politik, EU, økonomi, sociologi osv. Og det her det betyder, at man, når man har været igennem de her ting, på en eller anden måde får en forståelse for, hvad det er, der foregår ude i samfundet. Og på den måde kan man også sige, at det er en slags almendannende uddannelse. Man får nogle egenskaber og en indsigt, som man har glæde af resten af sit liv. Både i sit arbejdsliv, men også som menneskelige egenskaber. Vi sidder 200-250 elever i sådan nogle store auditorier, og så er der en professor, der står og forelæser, og så der er slet ikke, det er ikke nogen kommunikation mellem os og ham, det er bare ham, der står og fortæller os, sådan, hvad der nu er sket i pensum, og sådan, hvad der har stået i pensum. Men så hver gang vi har en forelæsning, så har vi også en holdteam med en ældre studerende, hvor vi virkelig, hvor vi så kun sidder de 30, vi er på holdet, og så får vi bare rig mulighed for at stille alle de spørgsmål. Når han sagde et eller andet på forelæsningen, vi ikke forstod, jamen, så kan vi spørge vores instruktor, som jo så svarer så godt, han eller hun nu kan. Udover det, så bruger man også sin læsegruppe ret meget til at sidde og diskutere tingene. Det er noget af det, jeg synes er enormt spændende også. Altså, man diskuterer tingene og kommer med forskellige syn på forskellige sager. Det er helt sikkert noget af det, jeg synes er godt. Hvis man skal læse statskundskab, så vil jeg sige, at det er vigtigt at have en vis grad af selvdisciplin. Fordi det er samtidig hårdt benarbejde at læse det her. Man har meget tid til sin egen disposition. Man har få skemalagte timer, så der er meget, man selv skal have læst. Studielivet er det, der overrasker mig mest positivt her på statskundskab. Det er rigt, og det er forskelligartet, og man har mulighed for at engagere sig på både fagligt niveau, på praktisk niveau, og i det hele taget få skabt gode netværk og få mange nye venner og praktiske udfordringer ud over det teoretiske studieliv. Med mit hold og min læsegruppe, som jeg er meget sammen med, der har vi både været ude og spille fodbold og alverdens turneringer, vi har deltaget i, og samtidig er vi også her til at ind og se nogle rigtig spændende foredrag og sådan noget. Det hele det er sådan centreret omkring det, som vi kalder foreningsgangen. Og oppe på foreningsgangen, der holder alle instituttets forskellige foreninger til. Der er altså både festforeningen, der er et institutblad, vi har en årlig revy, der bliver arrangeret studieture, og der er
fredagsbarer hver eneste fredag. Statskundskab, det favner som sagt rigtig bredt, så der er ikke rigtig nogen veje, der ligesom er lukket. Til gengæld er der en del veje, der er åbne, men jeg har i hvert fald ikke fortrudt, jeg valgte statskundskab. Det har helt sikkert været det rigtige valg for mig. Grunden til, at jeg kom, det er, fordi jeg synes, det var utroligt sjovt, og jeg har ikke nogen konkrete planer om, hvad jeg skal bruge det til. Selvfølgelig har jeg en drøm, som så mange andre, om at komme til udlandet og sidde med en eller anden fed position, enten i Bruxelles eller på en ambassade, men som sagt, det er ufatteligt få os, der kommer derud. Indtil videre vil jeg bare have lov til at læse det og have det sjovt med det.